trafik, støj og larm og lange køer, så skal du slet ikke bruge tid på denne by. Er du derimod til store, mundfulde frisk luft, et godt sted at bo, ro og rekreative områder, når det passer dig, samt god plads på landevejene, så har du havnet i den helt rigtige situation. Alle disse ting kan vi nemlig tilbyde dig i Aulum-Haderup Kommune. Det var så dejligt ude på landet, skrev H.C. Andersen. Han må helt sikkert have været et smut forbi her, før han skrev sin historie. Men hvad Andersen ikke kunne vide var, at vi har formået at kombinere det dejlige på landet med nogle gode og moderne rammer for at bo, vokse op trives og blive ældre. Vi er placeret med vores 261 kvadratkilometer lige midt mellem de større omliggende byer, Herning, Holstebro og Viborg, og de medfører helt naturligt en lang række fordele af blandt andet servicemæssig karakter, for vi kan jo ikke have det hele selv. Men ved at bo i Aulum-Haderup Kommune, er der kun nogle minutters kørsel til det, du ikke finder hos os. Det kan for eksempel være inden for uddannelse eller kulturtilbud. Aulum-Haderup Kommune rummer små 7.000 indbyggere. Kommunens erhvervsliv er præget af enkle, meget store virksomheder med mange medarbejdere, samt en lang række mindre, specialiserede virksomheder. Landbrug spiller en stor rolle som erhverv, og denne bredde i erhvervsstrukturen betyder, at der er god brug for både faglært og ufaglært arbejdskraft. Der er også plads til udvidelser, og kommunen råder over meget god erhvervsjord, herunder til virksomheder med særlige beliggenhedskrav. Her kan en eventuel placering kombineres med godsspor fra jernbanen mellem Herning og Holstebro. Aulum er den største af de 4 hovedbyer, og der, hvor administrationen er placeret. Den har den større stationsbys karakteristika med et godt udbygget handelsliv, en bred vifte af servicefunktioner, et godt forenings- og fritidsliv med mange tilbud og gode trafikale forbindelser. De øvrige byer, Feldborg, Hodsager og Haderup, har et miljø så tæt på den mindre landsby, som man kan tænke sig. Her er erhvervene mest lettere industri og landbrug. Det er chaufføren der med kasketten på. I vores kommune sætter vi helst mennesket i centrum. Lige fra man er helt lille og har behov for omsorg og pasning. Gennem ungdoms- og voksenlivet til man igen som gammel får behov for hjælp og pleje. Vi har pasningsgaranti for de helt små. Det betyder blandt andet, at forældrene har stor frihed til at vælge beskæftigelse på hel- eller deltid. Aulum-Haderup Kommune har 4 skoler, hvoraf de 2 i Aulum og Haderup har 10. klasse med. Alle skoler har børnehaveklasser. Videregående ungdomsuddannelser og højere uddannelser tilbydes i alle kommunens større nabobyer. Det er godt at bo i Aulum-Haderup Kommune. Vi har byggemodnet mange gode grunde i de senere år,
Og hvis man vælger at bo i ejerbolig, får man virkelig meget hus for rimelige penge. Det er nemlig økonomisk attraktivt at bo i en landkommune, og et gennemsnitshus på ca. 130 kvadratmeter kan erhverves for omkring 760.000 kroner i 99 værdi. Hvis man hellere vil leje sin bolig, er der også gode muligheder her. Kommunen har et godt samarbejde med et lokalt boligselskab, der har bygget mange moderne og funktionelt indrettede lejligheder. Når man bor i en landkommune, er man ofte afhængig af transportmuligheder. Vi har et meget veludbygget vejnet, der bringer kommunens beboere hurtigt rundt til de omliggende byer. Fra Aulum er der således kun ca. 15 minutters kørsel til såvel Holstebro som Herning, og i den anden ende er der ca. 10 minutter til lufthavnen i Karup. Desuden er jernbanenettet effektivt med timedrift i retning mod Holstebro og Herning. Heraf er de 7 afgange med IC3-tog. Når man kommer hjem efter en lang arbejdsdag, står der en række muligheder åbne. Man kan så at sige gå ud af sin egen dør og være midt i den smukke natur. Den ligger faktisk kun et stenkast fra de gennemgående trafikårer. Storbæk Krat, Fældborg Plantage, Karvebå, Yllebjerg Bakkeø og meget mere. Man kan besøge den handicapvenlige fiskesti ved Haderup, eller man kan slå et smut ud på en af de mange golfbaner, der ligger lige i nærheden. Sport og fritidsaktiviteter er der også gode muligheder for at dyrke. Boldspil i en af vores 3 haller, rulleskøjteløb, svømning, multi-arena-aktiviteter, ja, sågar motocross kan man dyrke. Også kulturlivet har fine vilkår i Aulum-Haderup Kommune. Der findes et meget veludbygget foreningsliv i alle kommunens byer, og hovedbiblioteket er placeret i Aulum. Kunstforeningen er meget aktiv og laver mange arrangementer, og en regulær kulturuge med et varieret indhold har været gennemført med succes flere gange. Aulum-Haderup Kommune kan således byde på mange alsidige tilbud. Desuden har vi ry for at have en fleksibel og hurtigt arbejdende administration, som yder såvel nuværende som kommende beboere, handel og erhvervsliv en god service. Om det er dyrt? Nej. Vores skatteprocent ligger hverken højere eller lavere end vores nabokommuners. Vi har den opfattelse, at vi skal opkræve lige nøjagtigt så mange kroner, at vi kan yde en perfekt service, men så heller ikke en øre mere. Der er således gode argumenter nok til at vælge Aulum-Haderup Kommune som bopælskommune. Denne video har vist nogle sider fra vores hverdag. Har det givet mod på at se, hvad vi ellers kan byde på, er du velkommen til at kontakte os. På gensyn i Aulum-Haderup Kommune.